Velkommen til dette imponerende ferieparadis i Blåvand. Her udbydes ferielejlighed nummer 35 nu til salg sammen med nummer 34, så man kan samle hele venneflokken eller bo to generationer sammen. Den udbudte ferielejlighed indeholder 115 kvadratmeter, som i år 2012 blev gennemgribende renoveret til et lyst og lækkert indre. Det stilrene køkken i alle rum fremviser en flot minimalistisk profil med materialer i god kvalitet. Rummet smelter sammen med den store åbne opholdsstue. Tilsammen skaber de to enheder et perfekt udgangspunkt for madlavning, hygge og samvær i et og samme lokale. Alt er i imponerende lækker stand, men samtidig funktionelt. Det naturlige lysindfald reflekterer flot gennem rummet og sætter prikken over i'et. Lejligheden har i alt tre soveværelser, hvoraf det ene ligger i stueetagen. Det samme gør boligens flotte, moderniserede badeværelse med brusenisse. Øverst oppe venter de to sidste værelser. I alt kan man få plads til hele 14 sovende gæster, hvis man tager begge lejligheder i brug. Her får man et gennemført fristed med billige brugsomkostninger. Med tilhørende sydvendt terrasse og god afstand til lækre badestrande er ferieglæden sikret. En børs ejendomshandel byder indenfor.